Hej. Det er mig, der er Dag Dagster. Jeg er opfinder. Du har sikkert nok hørt om mig fra over i skolen og fra andre steder af. Jeg, jeg har været opfinder i lige så længe som at jeg kan huske. Det, er, det ligger inde i blodet på mig og finde op. Og jeg finder op i... Man kan sige, at jeg er sådan en hverdagsopfinder, som finder op, når det er, at nu er der noget, man mangler, synes man lige i hverdagen. Hov, tænker Dag Dagster. Den finder jeg lige op, den der. Det her, det er sådan en... Nu det er jo en præsentationsvideo nu, det du er ved at se, og det er sikkert fordi, at det kan godt være, at du er en investor, der skal være en af dem, som skal investere i et af mine mange nye projekter, som at jeg har. Og derfor synes jeg, at det er vigtigt, og så at man lige kender også ham, som står bag fra andet end fra medierne. Og jeg vil jo... Først så vil jeg også gerne lige vise nogle af de bøger, som jeg har skrevet og lavet sådan gennem tiderne. Egentlig så var det fordi, det var dengang jeg var helt lille. Jeg har måske ikke været mere end 4 år, måske 3,5-4 år gammel. Og der sagde min mor til mig, du får godt nok mange gode idéer. Det synes mor dengang. Og allerede dengang, der satte jeg mig ned, og så tænkte jeg, det skriver jeg lige et blad om. Og der skrev jeg et blad, hvor kommer alle idéerne fra. Og så tegnede jeg også en tegning af en ko. Det synes jeg, det var en god idé dengang. Man kan sige, skulle jeg nu have gjort den igen, ville jeg have gjort det anderledes. Men ikke desto mindre, så har den inspireret mange til at udvikle de idéer, som de har. Og det vil jeg også inspirere dig til nu i dag, ved at blandt andet vise dig nogle af de idéer, som jeg har kommet på også. Jeg har også lavet sådan en anden folder her, kom frit frem med din idé. Det er for, at jeg vil gerne være med til at udvikle dig. Og det er simpelthen her kører vi hele vejen igennem opfindelser og produkter, så ud til, hvordan får vi den her ud på markedet. Som sagt, jeg har altid været opfinder, og jeg finder op, så længe hjulet det kører, der skal jeg finde op. Nu skal jeg vise jer noget af det andet her, noget af det, vi skal